Karla og Petra. Karla og Petra, de søger deres kald. Hvor vil de finde det? Det er der ingen, der ved. Jeg tror ikke, det er vores kald at få grønne tunger. Det tror jeg heller ikke, Peter. Men hvad er så vores kald? Det ved jeg ikke. Vi tager bussen for at finde vores kald.